Kør op med fingeren, ned med kniven, ikke også? Sådan at den er vandret. Helt op til brystbenet, ikke også? Det har du her. Ja. Men, okay, jo. Du skal ind til tarmen. Du får fingre. Bare det. Du kan ikke ødelægge noget der. Kan man ikke? Nej, du skal sørge for at skære mellem dine fingre. Du skal også skære det her kød. Ja. Hvor fed den er. Hvordan fed? Den er mavefedt der. Den er i fin foderstand. Prøv lige lidt. Dertil. Her skal du slutte. Ja. Ja. Prøv at se, der kommer lige til at prikke. Kan du se det? Ja. Okay, så vælger du lige tarmen ud af siden. Sådan her, bare sådan her. Ja, den vej ud. Hvad er det for en pose her? Det er sløret. Det er det, der holder mave og tarmen sammen. Kom bare med. Skal jeg bare rive? Ja. Bare lige lægge det lavt til siden af. Så du kan få armen. Du skal have armen ind her lige om lidt. Ind Ja, mellem gulvet. men hvordan med det her? Det er mavesækken. Så det er der, hvor al maden kommer ind? Ja. Prøv at se, så holder vi her. Så tager du halsen. Ja, jo. Om sådan nu, hvis du står ordentligt hårdt, så skal jeg lige holde her. Ja. Så gør du ligesom i går. Her. Nej, du skal højere op. Stop der på det bløde sted der. Hvad? Ja, der på det bløde sted. Du skal lige stå ordentligt. Du står skidt for det. Ja. Bare stik til. At jeg kan have kød, det må også gerne komme med. Ja, det er kun skidt. Det er fint. På fingrene der er vi godt. Helt op til... Men det er da så hårdt her. Ja, det er jo halsskindet. Det er sådan lidt sej i. Jeg skal hold den hånd, du har fri bag ved kniven, så du ikke kommer til at skære dig. Ja, den er faktisk sløvere. Ja, det skal sådan. Her, jeg så prikker jeg lige hul. Det behøver du ikke. Vent med det. Så tager du ved luftrør og spiserør. Ej, det er en mærkelig luft. Nej, det er måske fordi, at det... Lige løsner det, ikke også? Skal jeg prikke hul her? Ja, bare ind med fingrene. Prøv lige at prikke. Du får ikke skære mig i støvler. Og dig i fingrene. Lykkes det? Ja. Ja, så ind med fingrene. Så trækker du til. Jeg skal nok tage svæt af, kunne jeg forestille mig. Hjælp dig. Det er de større bukke der, det er sværere. Ja. Prøv at se. Skal jeg holde din telefon?